Jamen, velkommen til Tillekims Hjørne, som den her gang er jo trukket ud i køkkenet, som jeg lovede sidste gang. Det er fordi, i dag skal vi lige se lidt på den lille fætter her, jeg har sat op her. Og der er lidt omkring det, vi også vil fortælle lidt om. Men den her, det er den første tablet PC, som Microsoft har lavet. De er jo mest kendt for at lave softwareprogrammer og diverse der. Men de har kastet ud det her også. Den her maskine her, den er faktisk 3 år gammel, tror jeg efterhånden. I mellemtiden er der kommet 2 modeller, mere af dem. Og den er en dyr ende tablet, synes jeg nok. Men det er ikke værre end en iPad. Det er selvfølgelig touch, der er på den. Og vi kan også... Man kan ikke installere Google Chrome på den. Altså, også fordi det er jo ikke det, de ønsker jo. Men der har du det hele her, og jeg kan også vise jer så meget, at jeg har sat... Den her er sat på. Det gør det noget nemmere. Nu kan vi køre rundt og manøvrere, ikke? Og vi kan lige så godt lige fedte den frem sammen med Steviaen. Den er lige der. Sådan der. Man kan også skrue op og ned på den her nemlig også. Og ja. Og den er så koblet på sådan en lækkert beslag her, som jeg har købt i Elgiganten. Igen i en dyr ende. 799 kroner. Det er sådan et her. Det hænger her nu. Det er et system, som sagt, man køber det sådan her. Så kan man, hvis man er smart, med strømmen bagpå, der kan man lige trykke den af. Så har du PC'en, du kan simpelthen ind i køkkenet. Samtidig kan du så afmontere den her ganske enkelt ved at trække den ud. Det vil jeg så gøre nu. Og så kan du lige klikke det her på. Klik. Så har du en lille lækker PC med tastatur på. Man kan så få et noget lignende beslag til bilen til nakstøtterne bagpå, så ungerne kan se fjernsyn. Og så lige klikke det på igen. Sådan der. Og lidt strøm på. De har deres helt egen specielle system, kan I se her. Så kører vi igen. Som sagt, beslaget koster 799. Den her for 3 år siden kostede 4.500. Med den her også. Den her findes, nu kan I se, den her det er en flag udgave. Den findes også som normal tastatur for højning. Ligesom her, hvor du har tastaturen opad. Og ja, det er jo smagsag, hvad man vil give, for jeg synes, den er ganske smart. Man kan lige tage den med ind i stuen, ikke? Og altså jeg synes beslaget er pengene værd. Nå, for at lige vende tilbage til Steviaen igen. Vi lægger lige den her på væk. Sådan der. Jeg vil lige fortælle lidt om stevia også. Det er jo naturens sukker. Søgemiler. Hvis du køber en Cola Light eller lignende, så har du der søgemiler i det her aspartam. Det er lidt uskilt. I små mængder er det altså ikke farligt. I større er det ret godt. Coca-Cola har jo kommet med en version nu. Stevia. Også. Det er noget sundere. Og du kan se, at jeg har lige lavet et billede der. Jeps. Hjemmelavet marmelade. Normalt, når du laver en portion marmelade, så bruger det hurtigt 200-300 gram sukker. Hvis du køber et standard glas syltetøj i supermarkedet, der kan godt være omkring 40-43 gram sukker i. Det er jo meget. Men selvfølgelig spiser man ikke ret meget, men stadigvæk.
kunne man minimere sukkerindholdet. Sukker sætter sig jo som fedt, hvis du ikke får det brændt. Den her marmelade, den er 50 sukker og 50 stevia. Fordi der er nogen, der ikke bryder sig om lakridssmagen i den. Hvis du laver marmeladen udelukkende med stevia, så kan du få en lille smag af lakrids. Personen kan jeg godt lide det. Man skal bare huske, at man skal ikke have lige så meget gram stevia i som sukker. Hvis der står i en opskrift, at du skal bruge 200 gram sukker, så skal du ikke bruge 200 gram stevia i. Så bliver det meget sødt. Der skal du kun bruge 20 gram i. Forholdet er nemlig sådan, som der også står på den, at 10 gram sukker er 1 gram stevia. Man er så også begyndt at lave, Haribo er begyndt at lave stevia lakrids. Det vil sige, at der er 40% færre kalorier i, fordi de bruger stevia i stedet for sukker. Der kommer flere produkter af det sikkert. Og der er flere produkter, der får stevia i stedet for sukker. Det var sådan set, hvad jeg havde helt til den her gang, men nej, jeg har så ikke mere. Øjeblik. Denne her. Voilà. Lille fin Lenovo-computer. Det er jo sådan, at jeg har det ligesom en lille dreng, der render rundt i en slikbutik, når jeg render rundt i Elgiganten. Jeg tror, de fleste mænd har. Jeg kommer bare ikke ud med en pose slik, men jeg kommer ud med en PC i stedet for. Så jeg skal ind og lege med den lige om lidt. Tak for i dag.